Mit navn er Robert fra Robotstøvsugeren, og i dag skal vi snakke om Genie 600, som er Aimbots mindste version i deres Genie-serie. Genie 600 klarer et areal på 900 kvadratmeter, og det der primært adskiller de forskellige modeller i Genie-serien, er hvor stort et areal de egentlig kan håndtere. Det der kommer i pakken, det er at man får en RTK GPS med, du får Genie 600 med, og så får du ladestationen med. Det eneste den kræver, det er at du har strøm og wifi tæt på dit hus, og så er den super nem at sætte op. Når man åbner pakken og går i gang, så downloader man Aimbots app, og igennem den her app har du mulighed for at følge Genien rundt og vise den, hvor kanterne er i din have. Ellers så kan man også med hjælp af AI få den til at køre automatisk rundt i din have og registrere, hvordan grænserne ser ud. Genie 600 er udstyret med 2 kameraer foran, 2 på siden. Sammen med dens GPS-teknologi gør det muligt, at du kan lægge et kort over din have. Her har du så mulighed for at gå ind og registrere, hvad det er for nogle zoner, den skal køre på, og hvor den ikke skal køre. Og ved hjælp af AI er den mulig for at se, hvor udfordringerne ligger rundt i haven. Så skulle der ligge en fodbold, skulle der være en havenis, så er det ikke noget problem for dem. Det kører den uden problemer. Til fremtidsbrug så har den 5 nemme udskiftelige blade herunder, som man sagtens kan bestille som tilbehør og udskifte, skulle der ske nogen skade på dem. Hjulene er udstyret med pigge, som gør, at den kan tage en 24 graders hældning. Det vil sige, at selv de mest åndssvage bakker har den ikke noget problem med at håndtere. Du har mulighed for at justere klippeafstanden mellem 3 cm og 7 cm, så du selv kan vælge, hvordan din have skal se ud. Det her var min hurtige gennemgang af Aimbots Genie 600 robotplæneklipper. Skulle der være nogle spørgsmål, eller skulle du have brug for hjælp, så endelig kontakt os. God dag.